Ja, velkommen her i regionshuset, hvor kandidaterne de er ved at indfinde sig, som man kan se her rundt. De håbefulde, som regner med, at det skal være dem, som kommer til at sidde i regionsrådet de næste 4 år. De kommer formentlig til at være her længe, fordi det er jo sådan, at regionsrådsstemmerne de bliver talt op efter de kommunale stemmer, så det bliver en langvarig affære, der formentlig tager hele natten med. Og 3 af dem, der helt sikkert vil være til den bitre ende, det er de 3, som har meldt ud, at de vil være formænd i stedet for Bent Hansen. Og lad os lige gå over til dem. Det er jo, de står allerede og hyggesnakker, det ser godt ud i forhold til samarbejdet de kommende år. Det er jo Anders Kühnau fra Socialdemokratiet, Carsten Kissmeyer fra Venstre og Nicolai Bang fra Konservativ. Og jeg kunne godt tænke mig at starte med dig, Anders Kühnau. Du har siddet i regionsrådet lige siden begyndelsen, så er egentlig allerede en erfaren politiker ud i sundhedsområdet. Og dem, der skulle forestille videre om det her, dem, der læser meningsmålinger, de peger på dig som den mest sandsynlige kandidat til at tage over efter Bent Hansen. Hvordan ser du selv på dine chancer? Jamen, jeg tror, at der er gode muligheder. Det vil sige, jeg har selv en god fornemmelse på baggrund af de henvendelser, jeg får fra folk osv. Men det er jo svært. Altså, jeg tror, det er meget åbent, hvad det er, der kommer til at ske. Det kan både tippe den ene vej og den anden vej. Og jeg tror, at dem, der har været med i politik i lang tid, de ved, at selvom man kan have en god fornemmelse for, hvordan det går med et valg, så kan det godt gå helt anderledes. Så jeg er meget spændt på, hvordan det går, men jeg har en god fornemmelse. Mange de siger også, at du måske er lidt en spejling af Bent Hansen. Hvordan vil du sætte dit eget præg på regionsrådet, hvis det er dig, der får lov at sætte dig i formandstolen? Altså man kan sige, at jeg har brugt enormt meget lang tid på sundhedspolitik og har stor respekt for den indsigt og den viden, som Bent han har. Og jeg har forsøgt selv at opnå det, fordi det tror jeg er rigtig vigtigt, hvis man skal være en god leder for lige præcis sundhedsområdet. Men jeg er anderledes end Bent. Jeg er en helt anden type. Jeg er mere lyttende og vil nok gøre mere for at samle et regionsråd og få flere kræfter i spil, for vi har faktisk mange gode kræfter, også blandt de nye, der stiller op. Tak for det, og så bevæger vi os over til Carsten Kissmeyer. Carsten, du har siddet som borgmester i Kasbrande Kommune i 16 år. Nu sætter du alt på et bræt i forsøget på at blive regionsrådsformand. Er det ikke sådan lidt risky, fordi du risikerer jo at ende med at sidde som menigt regionsrådsmedlem, og så har du byttet en borgmesterpost for det? Jo, men det kan man godt sige, men når man har været borgmester i 16 år, så er jeg sådan indrettet, så tænker jeg, så skal jeg prøve noget andet i resten af mit arbejdsliv. Og essensen er, at jeg tror, uanset hvordan det ender, så håber jeg da på, at de kvalifikationer, jeg har, kan komme i spil. Og jeg tror faktisk på, at jeg kan være med til at åbne dørene til kommunerne, for kommunerne er en relativt stor spiller, også i at håndtere både psykisk syge personer, men jo også den stigende aldrende befolkning. Der er kommunerne også en væsentlig medspiller for regionen, og det tror jeg egentlig på, at jeg kan være med til med det meget store netværk, jeg har ind i den kommunale verden, og bidrage med det. Jeg anerkender, at jeg er ikke specialist i hjertesygdomme osv., men det regner jeg med, at vi har nogle andre, der er. Jeg er til gengæld meget erfaren i at drive politik og lede en politisk proces. Nu har Venstre jo forsøgt at vælte Socialdemokratiet af pinden i de sidste 10 år. Hvordan vil regionen forandre sig, hvis det bliver en Venstreformand, der sidder? Jamen, jeg tror faktisk, at der vil være den forskel, at jeg tror, at jeg vil være mere lyttende udad til også, i forhold til at få den der kommunikation med de eksterne parter her under kommunerne og praksislægerne osv. Der tror jeg, at jeg vil have en lidt anden tilgang, end det Bent han har haft. For der kan man sige, at det har været sådan en relativt krasbørstige tilgang, der har været, og der har været en kamp om, hvem skulle have hvad for nogle opgaver. Og der må man sige, der har jeg hele tiden kunne mærke, at det der med, at vi for eksempel fik miljøtilsynet i kommunerne, at det har sådan gjort lidt ondt. Den krig, den tror jeg, jeg har lagt bag mig og siger, det er ikke det, det handler om. Det handler om at finde løsninger for borgerne. Og tredje mand, det er jo Nicolai Bang fra Konservativ. Nicolai, I sidder med 2 mandater i det nuværende regionsråd. Skal der lidt af et mirakel til, eller hvad skal der egentlig ske for, at det bliver dig, som bliver formand? Prøv lige at tegne scenariet op. Hvordan skal det lande? Jamen, det skal jo bund og grund lande sådan, så de 2 herrer ved siden af mig ikke kan få et flertal alene. Og så skal de kigge på hinanden, og så skal de tænke, så vil vi hellere have Nicolai Bang. Det har jeg lige lyst til at spørge de 2 herrer ved siden af. Kunne I tænke, at Nicolai Bang? Jamen, det har jeg ikke nogen kommentar til. Vi laver ikke konstitueringsforhandlinger her. Og det er nøjagtigt en samme kommentar som Kissmeyer. Den tager vi senere på natten. Men så lad mig høre dig, Nicolai. Hvordan kommer Region Midtjylland til at se ud, hvis det er en konservativ, der står ved rådet?
Det, der er med regionspolitik, er, at det ikke er så ideologisk, som det, man ser på i Folketinget. Det vil sige, at de der har hårdere ideologiske kampe er væk, til fordel for noget, der i virkeligheden handler om, hvor man lægger sin vægt hen. Altså, hvad er det, der er vigtigt for dig? Og det, der er vigtigt for mig, det er, at vi får tilført nogle flere ressourcer til psykiatrien. At vi igen kommer op på et niveau, der er som minimum er lige så godt som de andre regioner. Og det andet, det er, at vi simpelthen skal have vores medarbejdere til at lave noget mindre registrering og bruge noget mere tid sammen med patienterne. Og det er der, hvor jeg vil sætte meget, meget hårdt ind, fordi det er der, jeg ser de største udfordringer og det største potentiale. Det helt hotte emne i den her valgkamp, det har været psykiatrien, og I har alle tre været ude og love, at der skal gøres noget ved det område. Vi har nogle kedelige Danmarksrekorder i Region Midtjylland, mest tvang, flest genindlæggelser osv., patienter, der bliver udskrevet, før de reelt er færdigbehandlet. Anders Kühnau, vil du være konkret nu? Hvad vil du gøre for psykiatrien, hvis du bliver regionsrådsformand, eller i det hele taget? Jamen, jeg tror, vi er nok dem, der har fremlagt det mest konkrete bud på, hvad vi skal gøre. Vi har fremlagt en 10-punktsplan, som indeholder både tiltag inden for behandlingspsykiatrien, inden for socialpsykiatrien, som det hedder, og overgang dertil, det vil sige overgang mellem region og kommune, og så også i forhold til forebyggelse af psykisk sygdom. Og der er sådan en lang række helt konkrete punkter, og det bliver blandt andet flere senge og mere personale, men det bliver også et fokus på i høj grad at forebygge psykisk sygdom meget tidligt, for det er jo en katastrofe efter min opfattelse, at så mange børn og unge ender med at blive psykisk syge, og mange af dem ender jo med at blive indlagt. Så vi kan ikke løse det med flere sengepladser alene. Vi skulle helst gerne have stoppet den meget eksplosive vækst, der har været i antallet af patienter inden for psykiatrien. Det er rigtig vigtigt for mig og for Socialdemokratiet. Og Carsten Kissmeyer, samme spørgsmål. Hvad vil du gøre for psykiatrien de næste 4 år? Jamen, der er det helt klart, at der spiller kommunerne en meget, meget central rolle. Fordi når vi har genindlæggelser, så er det jo meget ofte, fordi folk ikke har noget, de kommer ud til, og der er ikke nogen, der griber dem. Derfor spiller det der kommunale system en afgørende rolle. Det, der også spiller en rolle, det er vores forebyggelse, som jo også er meget kommunerne, der er inde i det. Og det jeg så også giver en tanke, det er selvfølgelig, at behandlingen lige nu, der er behandlingen bagefter, og det er man nødt til at håndtere. Men det, Anders sagde til sidst, med hvorfor er det, vi ser så mange flere patienter, særligt børn og unge, det er vi simpelthen nødt til at sætte nogle undersøgelser i gang omkring, og sige, hvad er det i samfundet, der har forandret sig? For jeg tror ikke på, at vi er blevet genetisk forandret de sidste 10 år eller 12 år, men der er sket en massiv udvikling, og det er vi simpelthen nødt til at finde ud af, hvorfor. Og Nicolai Bang, sidste mand, hvad vil du gøre for at løse problemerne i psykiatrien? Jamen for det første skal vi have nogle flere ressourcer. Vi kommer ikke til at kunne løse det her problem, hvis ikke psykiatrien får flere ressourcer. Et af de steder, man kan få nu op, skal vi næsten sige, opfinde flere ressourcer, det er, som jeg nævner, ved at få kigget på registreringen. Det kan ikke passe, at vores psykiater, som vi har for få af, skal bruge halvdelen af deres tid på noget, der ikke er patientrelateret. Det andet, det er, som Carsten nævner, at vi skal have et langt bedre samarbejde med kommunen. Vi skal have et system, hvor man fokuserer systemerne omkring patienten, i stedet for at tænke sådan to system, hvor man taber folk i overgangen. Og det sidste, det er, at vi altså også skal have kigget lidt på den måde, vi behandler mennesker i vores psykiatri på. Fordi vi har som den eneste region haft mere bæltetvang i den sidste periode, mens alle andre har skåret ned på det. Og det har altså noget at gøre med, hvordan man møder folk. Om man har et autoritært forhold til folk, eller man forsøger at møde dem i øjenhøjde. Så der er en hel palette af ting, som vi skal have i spil inden for psykiatrien. Og der har både Anders og Kissmeyer noget at byde ind med. Tak for det, alle tre. Det bliver en lang nat her i Regionshuset. Vi kender først resultatet en gang i morgen tidlig, men vi er i hvert fald med til den bitre ende, og så kan I læse om det i morgen i avisen. Tilbage til studiet.